vores fælles rejse en lille turbulens, da klassen valgte at blive ekstra glade op til. Det var efter at have fejret vores første klassefest hjemme hos Sara. Det skulle vi så bare ikke have gjort. For det viste sig så, at skolen desværre ikke tolererede den ekstra glade, og selvfølgelig heller ikke den ekstra flaske portvin, vi havde taget med. Og heller ikke Patricks, lad os bare sige, forfriskende øl. Derfor havde vi desværre en lille mindre mellemlanding, for at vi kunne samle os og tage en slaveøl. Året gik hurtigt, og vi fik bedre kendskab til hinanden, og allerede her blev musikken en kæmpe del af vores liv. Der var ikke den fest, hvor der ikke blev sunget The Rose eller Doodleback and Anchor med Patrick på guitar. Andet år lige så. Vores andet år bød os på en fantastisk tur til New York. New York bestod af overraskelser og oplevelser, og lige fra de skrå varer på Broadway, hvor vi oplevede Rent og Wicked, til et gospelkor i Harlem, til en lidt mere anderledes limousinetur. Den er vi bare ikke på jer, så der er Patrick og Dorse har nogle gode minder sammen. Og nu endelig er vi kommet til tredje del af rejsen. Vi kører på sidste vers. Det er et år, vi går et år i møde med. Det er skæbnesvangert år, og det bliver hårdt. Men jeg er sikker på, at det kommer til at gå fantastisk for os alle sammen. Ens for alle er, at vores klasse altid har rulet musicalen fuldstændig. I de sidste års musicals, Rent, Easter Rising og i år W, så har vores klasse altid været rigtig stærkt repræsenteret. I år er der 19 ud af 24 klasser, der er med i musicalen, og det samme har været de sidste år, at vi har stort set bestået hele musicalen har faktisk været 3. Hvad skolen så skal gøre til næste år, det er mig meget uklart. Men en idé vil faktisk være at lave en musical reunion, som Ole før har talt om. På rejsen har vi haft nogle fantastiske guider med os. De har været med til at føre os rigtig godt igennem det her system. Uden dem så har årene i hvert fald ikke været det samme. Og de allervigtigste sidder sådan set ved siden af os her på vores bord i dag. Undtagen Ole, der desværre kunne være. Vi har Nina, den musical-fanatiske og evig lykkelige mumie. Aldrig skulle man have troet, at en historieteam kunne gøre så fantastisk spændende som det er. Vi har også Kjeld, den evig glade, men til tider også meget rebelsk. Hvor er Kjeld? Jeg kan godt lide at være på de unge sider. Uden Kjeld, hvem skulle så have været prøveknud for Ninas fantastiske musicals-studier. Så har vi så også Ole, musiklærer uden grænser, master of media. Den ærlige musiklærer, der ikke lægger skjul på noget, hvilket gør, at alt, hvad han er med til, sådan set lyder fantastisk. Vi har fornøjelsen af Ole i musicalen, hvor han på en eller anden måde altid får hovedrollen. Så har vi så også Birke, den elskelige musiklærer, der altid har fået et smil frem på læberne. Der er intet, der kan stå i vejen for Birke. Og hvis der er noget, der gør det, så skal det nok blive det. Skal det nok blive hvad? Så har vi også Pernille, master og fremmedord. Pernille er klar til at ripostere på spørgsmål og yde assistance. Uden Pernille, hvor stod vi så i dag? Så har vi så også Dorte, den meget ambitiøse grammatik og noteelskende lærer, som altid er med på en lille joke og en digtanalys. Og til sidst har vi selvfølgelig også Frank, matematikkens mester, den hyggelige lærer, der med den helt suveræne humor og de fantastiske diagrammer. Længe leve integrale. Nu den sidste lærer, hvor var vi så? Ja, jeg ved det ikke. Men snart så er det slut på et finale. Vores fælles rejse får et fælles mål, et fælles afslutning, nemlig hugen. Derefter starter vores egne individuelle rejser. Vi kommer derfor ikke til at se hinanden hver dag, og jeg tror hurtigt, man kommer til at savne alle i klassen. Lige fra den lidt forvirrede Nikolaj, der kommer ind i klassen en gang, til den altid talende Amanda, som ikke kan have forholdet med. Og selvfølgelig kommer vi også til at savne den daglige dag i klassen. Lige fra de til tider lidt ophedede til klassediskussioner i samfundsfag, til de fantastisk kedelige foredrag om Iliadens påvirkning og senmodernitets frembruds
tekniker eller noget. Det jeg kommer til at savne mest, det bliver i hvert fald de praktiske musiktimer, hvor vi alle får sunget og spillet. Det er noget, der kan løfte en hel uge. Den her rejse vil for mig altid, og nok alle andre også, få et stort plads i mit hjerte. Derfor håber jeg, at vi fastholder kontakten mellem os efter 3.G. Jeg synes derfor, vi alle sammen skal rejse os op og skåle for os, fordi vi har klaret det så langt, og fordi vi er så fucking skide seje.